One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you one. Okay, kunne du selv finde på at få lavet botox-operationer her, selvom du er en lidt ældre dame? Nej. Okay, hvad synes du om de helt ekstreme, der får lavet det, så man kan se det ekstremt meget? Det synes jeg ikke, det bliver. Okay. Hvad med dem, der har små skønhedsfejl, der gerne vælger at vil rette op på det? Er det okay? Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Okay, synes du det er i orden, at sådan 35-årige, der sådan får det lavet? Altså, jeg synes kun, hvis det er noget, der generer en, og hvis der sidder et eller andet grimt i ansigtet, så synes jeg, man kan tage det. Det er vel heller ikke noget med botox. Nej, okay. Det andet, det er jo noget, man gør, uden at det er nødvendigt, ikke? Jo. Altså, det er bare for at lave lidt op på ens læber, eller et eller andet, ikke? Det bryder jeg mig ikke om. Det synes jeg er lidt fjollet. Hvad med dem, der vælger at få det gjort for at holde sig yngre, du ved, sådan ældre, som gør det for at være yngre? Ja, det synes jeg er lidt fjollet. Okay, helt okay. Selv kunne finde på at få lavet? Aldrig nogensinde, heller ikke bare små botox-operationer, eller? Ikke botox, nej. Måske når jeg bliver gammel, hvis mine øjne kommer med. Okay. Hvad synes du om andre, der får lavet? Jeg synes, det er fint. Bare de sådan kan stå ved det, og det ikke er helt ekstremt, eller hvad? Det er deres egen krop, de må lave, hvad de vil. Så. Okay. Hvad synes du så om ældre mennesker, der får det lavet for at holde sig unge? Synes du også, det er i orden sådan bare? Ja, det er som jeg siger, det er deres egen valg. Er der sådan en grænse, du tænker sådan under den alder, der skal man ikke få det lavet? Eller tænker du bare sådan, når man er 18, så bestemmer man selv lidt? Ja. Okay. Ja. Du har ret over det. Ja, hvad kan man sige? Så længe man kan stå inden for det, så synes du, det hele er okay? Ja. Ja, er det noget, du selv kunne få gjort? Måske, hvis jeg synes, jeg behøver det, når jeg bliver ældre, men altså ikke nu. Og hvad mener du om folk, der får det gjort? Altså det kommer an på, hvordan det ser ud. Du kan ikke se sådan der... Ikke helt ekstremt? Nej, ikke helt ekstremt. Det er fint nok med, at man får operation på grund af rynker eller noget, men ikke ved at ændre ansigtet og få mindre næsen eller læberne større og sådan noget. Det synes jeg ikke om. Men jeg tænker mere på rynker, hvis det er, man har for mange, så synes jeg, det er okay. Altså, så vil jeg måske også gøre det længere ind i fremtiden. Ja, hvad synes du så om sådan, de ældre mennesker, der gør det for ligesom at holde sig lidt yngre og ligesom få et frisk pust-agtigt sådan? Synes du, det er i orden? Jeg synes, det er i orden, hvis det ikke er sådan der overdrevet, som sagt. Ikke? Okay. Men ja. Men synes du, der er en aldersgrænse, sådan at man skal være over en vis alder for at få lavet? Altså jeg synes, man skal helt når man bliver sådan helt gammel. Altså ikke det der som 30-årige eller noget. Det er alt for tidligt, synes jeg. Ja. Altså, jeg synes, at det er okay, hvis det får personer til at føle sig bedre om sig selv. Okay, også selvom, altså synes I, det er sådan okay, at ældre mennesker, de får det lavet for ligesom at føle sig lidt yngre og sådan få et frisk pust og sådan se lidt yngre ud, end de egentlig er? Ja, hvis det kan få dem til at få bedre selvværd, så synes jeg, at det er deres egen sag. Og noget, du selv kunne finde på? Nej, jeg vil Aldrig nogensinde? aldrig nogensinde. Heller ikke, hvis I fik rigtig mange rynker og sådan, det kunne hjælpe noget? Nej, jeg synes bare, det er alderen, jo, ikke? Jo. Og sådan er det bare. Og det er naturens gang, og det er sådan det. Okay. Hvad mener I om de ældre, der deltager i reality-programmer? Er det sådan, I ved, nogen, de er ikke sådan helt unge, dem der deltager, sådan, de er sådan måske lidt over 30 eller sådan noget. Hvad synes I om dem? Synes I, det er i orden, eller? Altså, jeg synes, hvis det er det, de har lyst til, så synes jeg, det er fint nok. Altså, ligesom... Okay, synes du heller ikke, altså... Synes du også, selvom hvis deres livsstil, den nu er sådan hele tiden og fest og sådan noget, synes I også, det er i orden, eller synes I ligesom, de skulle til at starte en familie, eller hvad man kan sige? Ja, jeg synes, det er lidt... Jeg synes, det er bedre for de unge at gøre det, i hvert fald. De ældre, jeg synes, det er sådan, når jeg ser på det, så får jeg sådan lidt ondt af dem på en måde, ikke? Ja. Jo. Jeg får også mere lyst til at sige... Så for eksempel en person på 40 år, mener du, at de stadig sådan har tid til at feste, eller burde de sådan ligesom tage det med ro og begynde at få en familie, eller allerede havde en eller andet? Ja, altså jeg synes i hvert fald, at de skulle tage sig sammen på noget andet. Ja. Men altså, hvis det er det, de har lyst til, så gør de det bare det. Dem, som
melder sig til reality-programmer, som for eksempel Paradise Hotel, der er over 30 år? Jeg ved ikke, om man kan kalde det fordomme. Det synes jeg ikke, jeg har, men altså, jeg synes, folk må selv om, hvad de gør. Jeg kunne bare ikke tænke mig at deltage i det, og jeg kan godt sidde sådan og grine lidt af dem, og synes, det er pinligt for dem, men der er man så jo så forskellig. Synes du ikke, de heller burde starte et familieliv op, end at være med i sådan noget? Jo, helt sikkert. Okay, kunne du selv finde på at melde dig til? Til et reality-show? Ja. Nej, det tror jeg ikke. Okay. Det er slet ikke min stil. Vil du have noget mod dine børn deltog? Altså, jeg vil ikke forbyde dem det, men jeg vil... Altså, det kommer ind på, hvad det er for net. Der er jo flere slags shows, men måske lige Paradise, der ville jeg være lidt ked af, hvis de deltog i. Okay, hvad synes du om... Så går vi over til skønhedsoperationer. Hvad synes du om... altså, kunne du selv finde på at få lavet noget? Blandt andet Botox eller noget andet? Ja, altså noget med mit ansigt, der kunne jeg nok godt finde på at for eksempel få lavet Botox eller et eller andet, man kan få at tage rynkerne, men jeg kunne aldrig finde på at for eksempel få større bryster. Okay, hvad mener du om dem, som altså de ældre mennesker, der gør det for at holde sig yngre? Synes du, det er i orden? Som får lavet Botox? For altså, at få et frisk pust? Hvis det er en på 70 eller en på 60, der prøver at ligne en på 40, så synes jeg ikke, det er særlig fikst. Men hvis det bare er lige nogen for at rette nogle små rynker op, eller? Det synes jeg er helt okay. Okay. One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you one way.